de her reborn babyer, fordi at jeg er i den situation, at jeg har ADHD. Og det har min kæreste sådan set også. Så vi tør ikke at sætte børn i verden. 25-årige Mie arbejder til dagligt i køkkenet på et plejehjem. Derudover er hun mor til 2. Hendes børn er ikke lavet af kød og blod, men af vinyl, strips og mohair. Godt nok vejer de det samme som rigtige børn, men der stopper sammenligningen også. Mie mener nemlig ikke, at hun kan tage vare på et rigtigt barn. De perioder, hvor min ADHD er aller værst, i nye situationer og med mennesker, jeg ikke kender særlig godt, der vil jeg ikke kunne rumme at have et barn. Altså alt, hvad der hedder statsamtet og forældremøder til daginstitutioner og op om natten og skulle skifte bleer og modermælkserstatninger og vacciner og alt det der. Det går ikke. Det duer ikke. Jeg kan ikke. Derfor er det posten og ikke storken, der kommer med børnene hjemme ved Mie. Det var en helt almindelig dag, hvor vi havde hentet ham på posthuset, og så pakkede vi ham ud, og så tog jeg ham op, og så var det bare... Det er sådan et mindeværdigt øjeblik, hvor det var bare mor. Dukkemager Helle Urgulu er hænderne bag Mies 2 ønskebørn, Molly og Elliot. I kan nok se, det er tålmodighedsarbejde. Formålet med at lave en reborn-dukke er at lave en dukke, der ligner en baby så meget som muligt. Og jeg kan tilfredsstille nogle behov hos folk, som gerne vil vise omsorg. Netop behovet for omsorg og moderskab er vigtigt for nogle af Helles kunder. Jeg synes, man skal respektere, at der er nogle mennesker, der vælger forskellige måder. Der er nogen, der vælger at få en hund eller en kat. Og så er der nogen, for hvem det er mere vigtigt, at det ligner det, de egentlig har behov for. Så hvis det kan hjælpe folk til at ikke at føle sig ulykkelige eller skal have hjælp på andre måder, så synes jeg, det er et rigtig godt alternativ. Så en vådserviet. Altså den følelse, jeg får, når jeg er sammen med mine reborn babyer, det er stolthed. Og det er følelsen af at være med i klubben. Når jeg går med en barnevogn, og jeg møder andre, som kommer med deres baby, så er det ligesom om, man har noget at være fælles om. Skal jeg sidde foran det her menneske i 2 timer i et intercity-tog, så fortæller jeg sandheden. Men er det bare fru Jensen, der står nede på ved busstopstedet og siger, nej, hvor er han sød, hvor gammel er han, så lyver jeg. For jeg orker ikke at skulle fortælle historier hver gang. Ja. 6 uger. Nå, det var det hurtigt. Men hun sover heldigvis. Kan du være på hurtigt? Nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke. Man bliver rigtig, rigtig god til at finde på løgnhistorier. Den der drøm om at være ung mor på barsel, det er noget helt særligt. Så det er sådan en følelse af stolthed og glæde og sådan det der voksenliv. De fleste er meget, meget positive. Jeg har faktisk ikke oplevet nogen fremmede mennesker, som har været negative. Det er ikke nogen rigtig baby, så du skal ikke være bekymret for, at han gør noget. Mie ved endnu ikke, hvad fremtiden som reborn-mor bringer. Lige nu er jeg mor til Elliot og Molly, og hvad der så sker fremover, det ved jeg simpelthen ikke. Det kan være om 2 år, at mine egne søskende er begyndt at sætte børn i verden.
og jeg så har nok i det. Men lige nu der nyder jeg, at jeg har Elliot og Molly hos mig. Føler du får dit behov sådan for at give omsorg opfyldt ved de her reborn babyer? Altså mit behov, det ligger nok på omkring en 80%, altså af hvad der bliver opfyldt. Jeg kommer aldrig nogensinde i mål med at kunne give al min omsorg fra mig, fordi der ikke er den der reaktion, som der vil være på en rigtig baby.